alle sammen, og velkommen til den her video, som bliver en video. Hvor jeg viser, hvordan jeg farver mine øjenvipper derhjemme. Fordi det kan jeg godt lide at gøre en gang imellem, og jeg synes bare, at det er rart, at de er lidt mørke, du ved, det giver lidt definition til øjet. Så føler jeg personligt, at det er nemmere at gå med makeup, selvom jeg stadigvæk ikke gør det, men jeg ved det. Jeg kan meget godt lide at gøre det, og derfor så tænker jeg gerne at vise jer, hvordan jeg gør det. Så I også kan gøre det derhjemme, hvis det er, hvis I ikke gider at bruge mange penge på at få gjort det hos en frisør. Så ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang med den her video. Man kan selvfølgelig få mange forskellige sådan kits, men det jeg bruger, har jeg købt i Matas til, jeg tror ikke, omkring 100 kroner for det. Og det er det her sæt her fra Hanne Bang Cosmetics, og det er deres vippefarve i sort. Jeg er ret sikker på, at man også kan få den i sådan brun. Hvis sort er lidt for mørkt til dig. Indpakningen ser sådan her ud, og der står, at den erstatter mascara, hvilket jeg er helt enig i. Smider aldrig af, hurtigt nemt og holder i uger. Og det er jeg enig i. Og så på siden, der står der, hvad den indeholder. Man kommer både med sådan en cream color gel og en activator gel og en mascara børste, en applikator. Og så nogle beskyttelsespapirer, og så selvfølgelig også en brugsanvisning. Og så står der også lige en advarsel. Advarslen er bare, at man skal passe på med at få det i øjnene, især den der activator gel, fordi at det er ikke godt at få i øjnene, så det gælder. Så skal man skylle det med det samme. Og desuden er det også en rigtig god idé lige at teste sådan på indersiden af din arm eller et eller andet, eller se om der er noget i det, du ikke kan tåle inden, da det kommer så tæt på øjet. Og så på bagsiden, der står også bare lidt mere, og der viser de også, sådan, hvad man får med ind i pakken. Men jeg tænker, at jeg vil åbne den, så I kan se det sådan selv. Og når man åbner den, så kommer der den i sådan en lille fin her, og så nedenunder. For det første er der de her, som er de der små, jeg har brugt nogle af dem, som I kan se her. Man sætter under øjnene, for at det ikke kommer på huden, men det vil jeg vise senere, når jeg viser, hvordan jeg gør. Og så kommer der også sådan en lille infokort her. Og så kommer der også en lille guide, brugervejledning ting, hvor der står en brugsanvisning, og så står der noget om en hudprøve. Det var det, jeg fortalte dig med, at man lige skal prøve den her og se for at se, om man kan tåle det. Og så viser de også bare, hvad de ellers har lavet. Og ja, jeg tænker at følge de her steps her, fordi det plejer jeg også at gøre. Men så kan I også følge med. Og jeg vil også lige vise jer den her, man får den i. Her har vi cream color gel, som er sådan farven, og så har vi den her activator gel, som er sådan den, der får farven til at stå endnu mere frem. Og den lille mascara børste, og applikatoren her, den hvide, meget tynde spuglebørste her. Og så er der de her to rum her, som man kan sprøjte de her to ud i, og påføre dem derfra, hvilket er rigtig, rigtig, rigtig smart. Så ja, det er sådan, det ser ud. Og så vil jeg egentlig bare starte. Hvis du bruger kontaktlinser, så er det vigtigt, at du fjerner dem, inden du begynder at farve. Det er en god idé lige at bruge sådan en oliefri makeup fjerner eller et eller andet, bare lige til at fjerne alle de naturlige olier sådan omkring dine vipper og sådan noget, så farven den faktisk kan sidde fast på dine øjne, og så påfører det ellers derfra. Men det går jeg lige ud og gør, og så vender jeg tilbage. Så har jeg gjort det, og så står der, at man skal smøre lidt ansigtscreme på bagsiden af de medfølgende beskyttelsespapirer, som er de her. Og jeg vil tage lige to ud, så I kan se, hvordan de ser ud. Så skal man bare sætte dem så tæt på undervipperne, som man overhovedet kan, for at undgå at få noget farve på huden. Fordi at hvis man gør det, hvilket jeg har prøvet, så, du ved, sådan, så stænger det huden, så man får farve på huden. Og det er ikke så kønt. Så derfor skal man tage de her to, og så skal man smøre et lag ansigtscreme på dem, og så sætte dem under øjnene. Jeg bruger bare den natcreme, jeg bruger sådan hver dag. Og sådan, så skal man også smøre et tyndt lag af ansigtscreme helt herfra, og så op til øjenbrynet. For også at undgå, at farven den ikke smitter alt for meget af på din hud. Fordi at hvis den smitter af, når du har ansigtscreme på, så kan du nemt bare lige, du ved, sådan tørre den væk. Det er også vigtigt, at man passer på, at der ikke kommer creme på øjenvipperne, fordi at så kan man ikke rigtig farve dem, hvis der gør det. Så det er lidt svært, men man kan sagtens. Så når jeg har smurt et lag ansigtscreme på, så lægger jeg den bare helt tæt. Og det er helt klart nemmest at gøre det, når du står tæt foran dit spejl ude på badeværelset eller sådan et eller andet, men det kan jeg ikke rigtig lige nu. Sådan her. Cirka. Og det kan godt være, at den ikke sidder sådan helt så godt fast. Bare sørg for at sådan holde den der så godt du kan. Okay, så ser det nogenlunde sådan her ud, og når jeg skal påføre det på mine øjenlåg op til min anbring, kan jeg godt lide at bruge en vatpind og dyppe den i lidt af cremen.
Og husk at være rigtig forsigtig med at ikke at få det på dine øjenvipper. Okay, så tror jeg, vi er godt klar efterhånden, og det er ret svært at kigge ned, når man har de her på. Så jeg er lige nødt til at løfte lidt op, mens jeg læser det her. Og så kommer det første trin, som er påførelsen af den der cream color gel. Og der står, at man skal trykke cirka 1 cm ud af cream color gel, som er tube nummer 1, og det er skrevet på, så man er ikke i tvivl, ud i den der lille skrå kant i den der plastik ting. Og når man så har sprøjtet den 1 cm af den der ud, så man skal bruge den der medførende børste til at påføre gelen på øjenvipperne, ligesom man normalt vil påføre en mascara. Og så står der, at vipperne skal være helt dækket af gelen. Og når man så har dækket vipperne med den der gel, så skal man lade den sidde på vipperne i 3 minutter. Cirka sådan her, tror jeg. Og så tager jeg min børste her, og så dypper jeg den i. Og så bruger man den egentlig bare, som bare det er en helt normal mascara. Og øjenvipperne kan godt have en tendens til at klumpe lidt sammen, når man bruger den her, men det er helt fint. Bare der kommer farver på dem alle sammen. Og jeg tager også og kommer lidt på undervipperne. Og jeg gør præcis det samme på det andet øje. De steder, hvor jeg kommer til at ramme min hud, der går jeg bare ind med en vatpind og fjerner det, inden den når at sidde for længe. Okay, men så når du har fået påført det på dine øjenvipper, så skal det sidde i 3 minutter, og når det har siddet i 3 minutter, så skal du fjerne det. Og måden, du fjerner det på, skal være med, altså det skal være med en tør vatrundel, og så skal man passe på, at det her ikke ryger af, fordi det skal stadigvæk sidde på, når du påfører den næste. Og så må der heller ikke komme farve på huden, og hvis der gør, så skal man fjerne det med det samme med en fugtig vatrundel. Så når det her har siddet i 3 minutter, så går jeg lige ud og fjerner det. Og så kommer jeg tilbage, så vi er klar til trin 2. Så har jeg fået vasket den der gel af, og det er helt okay, at de her de bliver beskidte. Fordi det er sådan pointen i, at dem der bliver beskidte er ikke din hud. Men de sidder stadigvæk på, hvilket de skal, så det er fint. Og mit vipper, som I kan se, er allerede blevet lidt sorte. Og nu er det tid til at påføre den sidste, og det er Activator Gel. Og den skal igen bare sprøjtes 1 cm ud på den der lille plastik ting. Og så skal den påføres med den anden applikator, den der hvide en. Og så er det vigtigt, at du får dækket dine vipper helt med den, og kommer et godt lag på. Og så skal den kun sidde på i 1 minut. Og så igen, så skal du vaske den af med en tør vatrundel. Og så kan du fjerne de her først bagefter, du har vasket den af med den tør vatrundel. Og så når du har fjernet dem her og vasket den af med den tør vatrundel, så kan du tage en vatrundel, som er fugtig, og så ja, fjerne, hvis der eventuelt skulle være noget andet, og bare lige sådan, ja. Og så er man egentlig færdig. Så er det bare om at påføre det på dine vipper, og så bliver de ligesom mere sorte igen. Og det er nu, de klumper ekstra meget sammen. Og du skal selvfølgelig også huske at gøre det på undervipperne. Så sidder det på mine vipper, og så skal det bare sidde i 1 minuts tid, og så vasker jeg det af med en tørt vatrundel, og så bagefter en fugtig en, og så kommer jeg tilbage, når mine vipper er helt done. Og sådan her ser det færdige resultat ud med mine øjenvipper, og altså selvfølgelig synes jeg, at det gør en virkelig, virkelig stor forskel for øjnene. Jeg kan også lige vise et before and after. Men jamen, altså mine øjenvipper bliver jo ikke lige så tykke og lange, som når jeg tager mascara på og sådan noget. Så jeg synes ikke helt præcis, det er det samme look, men alligevel så kan jeg virkelig godt lide det, især til de dage, hvor jeg netop ikke gider at tage mascara og have lidt mindre makeup, så gør det alligevel noget for øjet, at det har den der lille smule mere sådan definition og sådan lidt mørkere rundt omkring øjnene og sådan noget. Især også, hvis du kun kan lide at putte mascara på dine øverste vipper og ikke på dine nederste, så gør det ligesom sådan, at der stadigvæk er noget, men du behøver ikke putte mascara på eller være bange for, at det løber nedenunder dine øjne i løbet af dagen, hvilket er super, super, super smart. Og jeg ved ikke, om I kan se det, så er jeg lidt mørk der omkring. Det var fordi, jeg lige kom til at ramme der, da jeg skulle fjerne det. Ja, man skal være lidt forsigtig, men det forsvinder bare om et par dage. Sådan, det fader stille og roligt, så det er helt fint. Men ja, det er sådan, at de ser ud, og jeg zoomer lige ud igen, så jeg lige kan se det sidste. Så kan jeg også lige se det langt væk fra og se, hvordan det ser ud nu. Ja, det giver som sagt den der super fine sådan, definition til øjet i forhold til, hvis man har helt lyse øjenvipper.
Og det her især også et godt trick til dem, der i forvejen går med meget naturlig mascara, så meget, du ved, sådan tyndt lag mascara, eller hader at gå med mascara, men gerne, du ved, alligevel vil have lidt, så kan det nemlig være en rigtig, rigtig god idé at farve sine øjenvipper. Jeg kan især også godt lide at farve mine øjenvipper, fordi at så er de, mine øjenvipper allerede sorte, så når jeg lægger falske øjenvipper, er det ikke altid nødvendigt for mig at også lægge mascara, hvilket jeg rigtig, rigtig godt kan lide ikke at gøre, også fordi at så passer man også lidt bedre på øjenvipperne, og det er nemmere at, I don't know, sætte øjenvipperne på, hvis man ikke har mascara på, så derfor kan jeg også rigtig, rigtig godt lide at gøre det. Og jeg håber, I kunne følge med, og at I sådan lærte noget af den her video, hvis I kunne tænke jer at farve jeres øjenvipper selv. Og som sagt, så er mit kit købt i Matas. Ja, det er egentlig bare det første, jeg har prøvet, og jeg synes, det fungerer meget fint, så det vil jeg blive ved med at bruge i fremtiden. Det var egentlig alt for den her video, og jeg håber rigtig, rigtig meget, at I kunne lide den. Og I må endelig huske at give den et thumbs up, hvis I kunne lide den. Og I må meget, meget gerne skrive en kommentar nedenunder, hvis I har nogle andre videoforslag, eller hvad I synes om den her og sådan noget. Så lover jeg at svare jer og prøve at lave videoerne. Og så må jeg også gerne abonnere, hvis ikke I gør i forvejen. Jeg har besluttet mig for at sætte mig et mål, og det er at nå 500 subs inden jul. Eller ikke inden jul, inden det nye år, og jeg er allerede virkelig, virkelig, virkelig tæt på 400, så det vil være super, super, super rart, hvis I vil hjælpe mig med at opnå det mål. Og ja, det var egentlig det. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej! Okay, den sagde lige knæk. Så den er selvfølgelig også fra eBay.